Camilla, endnu en S-kongres er næsten overstået. Hvad har du brugt S-kongressen på som DSU-formand? Jeg har først og fremmest brugt kongressen på at sikre, at DSU har fået nogle konkrete politiske fingeraftryk på Socialdemokratiets politik. Og det handler meget konkret om finansskatten. Og derudover har jeg selvfølgelig brugt masser af energi på at sikre, at der er en god debat, sikre, at DSU er til stede til at udfordre både det oplæg, der er skrevet, men også udfordre tanker og værdier og sådan noget. Så det har været en rigtig god kongres. Hvad er det for nogle budskaber, du havde med i DSU's hilsen? Jeg havde to konkrete budskaber med. Det første, det gik på dagpengene, hvor jeg meget soloklart siger, jeg synes, at det er meget skæbnesvangert, at der står 20.000 mennesker til at ryge ud af dagpengesystemet fra 1. januar. Størstedelen ryger over på kontanthjælp, men der er også en ret stor andel, som vil stå med ingenting mellem hænderne til at drive hus og hjem. Og vi gør det i en tid, hvor ledigheden er fortsat stigende. Der står 165.000 mennesker og mangler et arbejde. Jeg synes, vi har en forpligtelse til at holde hånden under dem. Derfor har jeg konkret foreslået, at vi skal halvere genoptjeningsretten til et halvt år, og vi samtidig skal indføre en konjunkturbestemt dagpengeperiode, så man en tid med en høj ledighed kan få en længere dagpengeperiode, og så en tid med en kort ledighed, hvor at der er stor efterspørgsel efter arbejdskraft, jamen så er dagpengeperioden tilsvarende kortere. Noget af det, som har fyldt meget her på sidste dagen, har været Danmark 2032. Ja. Kan du prøve at fortælle omkring, hvad er Danmark 2032? Og altså, det er jo svært at sige, hvad Danmark 2032 er, for man må forholde sig til, at det er jo med 20 år. Og hvis man bare spoler 20 år tilbage, så tror jeg, at de færreste havde haft succes med at forudse og spå om, hvordan det ville se ud i 2012. Der ville nok formentlig heller ikke være nogen, der havde spået, at vi ville stå midt i en afgrundsdyb finanskrise. Men det, som 2032 handler om, for mig er det meget et spørgsmål omkring idéer og værdier. Altså, det er en ideologisk kamp om, hvad vej skal Socialdemokratiet bevæge sig. Og der har vi i det oplæg diskuteret 6 forskellige områder. Nu har vi virkelig stillet sigtekornene skarpt på, hvad er det så? Hvad er det så den retning, Socialdemokratiet skal trække i? Og hvad er det, de skal have med i baghovedet, når de hver dag sidder inde på Christiansborg og gennemfører politik? Og hvad er det så helt konkret, som DSU har fået sat vores markat på? Jamen jeg er simpelthen så hamrende stolt. Vanvittigt stolt af vores organisation, af alle DSU'er. Vi har i dag fået en kæmpe sejr, fordi det er lykkedes os at få stemt igennem, at Socialdemokratiet nu går ind for en finansskat på finansielle transaktioner. Det er selvfølgelig et konkret realpolitisk spørgsmål, men lige så meget er det jo også bare et stærkt symbol på den værdikamp, som vi har sat i gang. Det er det spørgsmål om retfærdighed, det spørgsmål om lighed, frihed og solidaritet 2012. Og det handler selvfølgelig om at sikre, at vi ikke kaster verden ud i en afgrundsdyb krise igen. Men det handler saftsusmed også om at sige, at det er deres krise, det er deres regning. Det er ikke fair, at vi beder almindelige lønmodtagere om at betale den.